Emil Noldes maleri Dansen om guldkalven fra 1910 er malet i den periode, der hedder ekspressionismen. Ekspressionismen er blandt andet kendetegnet ved kraftige farver og tydelige penselstrøg. Billedet er meget dynamisk og fyldt med bevægelse, og her skal vi kigge på, hvordan Emil Nolde har skabt den virkning. Et af de billedværktøjer, Emil Nolde bruger, er kompositionen, og med de indtegnede streger kan du se, hvordan formerne danner en oval, og hvordan de danner skrålinjer. Jeg har ikke indtegnet alle formerne, men kun medtaget nogle eksempler. Komposition har at gøre med, hvordan billedet er opbygget, og en af de grundlæggende regler omkring ro og bevægelse er, at de lige former giver ro, og de former, der er trukket i, giver bevægelse. Og som vi så det, var en del af de former, Emil Nolde havde brugt, netop nogen, der var trukket i, og dermed blev der skabt bevægelse. Et andet virkemiddel, han har brugt til at skabe dynamik, er farven. Og her kan man se, hvordan Emil Nolde har taget to komplementære farver og stillet ved siden af hinanden. Det er gul og violet. I Johannes Idens farvecirkel er farverne stillet op. I midten er det tre grundfarver, og i den yderste cirkel, som er relevant her, er de 12 farver, som Iden regner med. De farver, der står direkte over for hinanden, er komplementære. Det er den størst mulige farvemodsætning, og det er også med til at give dynamik i et billede.